Vi har fået til opgave at lave en PowerPoint-film i salg og service om forskellige emner vedrørende salg og service. Jeg har valgt at fortælle om, eller bruge HG News Store og svigermors skarpe tunge, når jeg behandler de forskellige emner. Først så var vores målgruppe for News Store Center, det var familie, venner og bekendte af HG1-eleverne, samt kunder fra Grindsted og Opperland. Nu vil jeg prøve at lave en SWOT-analyse af HG News Store og svigermors skarpe tunge. De stærke sider. Finansieringen den var på plads. Da Erhvervsgymnasiet Grindsted de købte og betalte varerne. Det kunne have været sjovt selv at være med til at skaffe varerne, men det var nogle gode varer og en god kvalitet, vores produkter havde. I vores butik, der havde svigermors skarpe tunge, der havde vi potter og planter. Omkring tidspunktet, der vil jeg sige, at jeg synes, det burde være et godt tidspunkt, da det lige var efter den, sådan, lige efter den første. Men som man kan se på den anden side, under svage sider, så manglede vi kunder. Så måske skulle vi have flyttet det til november, så folk de måske brugte nogle af deres julegavepenge til at købe noget i vores butikker. Under svage sider, der har jeg taget markedsføring, fordi at noget gik galt, for vi havde godt nok ikke ret mange kunder. Og jeg tror måske, vi i fremtiden skal bruge mere viral annoncering, især på Facebook, når man tænker på vores målgruppe, og mere skiltning rundt omkring centret. For eksempel som du nævnte på P-pladsen bag centret, men også på facademuren. Der kunne godt have været en tydelig skiltning af centret. Vi kunne også have lavet nogle flyers ophængt ved busstoppesteder i Magian. Ifølge min markedsanalyse viste spørgeskemaen, at der ikke var mange, der havde set annoncerne i ugeaviserne. Så jeg tror, vejen frem, det er de virale annoncer. De eksterne ting, der har vi trusler. En af truslerne, det var, at i hvert fald for svigermors skarpe tunge, at på den anden side af gaden, der var der en blomsterbutik. Og så har jeg valgt dårlig placering, og faktisk også en god placering, for jeg synes, det er svært at afgøre, om det er en god eller en dårlig placering, fordi det var i hvert fald nogle gode lokaler. Det burde have været en god placering, fordi det var jo ud til gågademiljøet i Vestergade. Men måske er det Grindsted som handelsby, vi skal se på, da der ikke var mange mennesker i gadebilledet. Er Grindsted ved at dø som handelsby, eller var vi for langt væk fra de store butikker, Kvickly og Netto? Muligheder. Der var gode parkeringsmuligheder, og vi havde nogle gode, lyse og venlige lokaler. Og som sagt, placeringen, det er svært at vurdere. Jeg har en begge sider. Som op af SWOT-analysen, det er et godt koncept. Der skal mere viral annoncering til. Måske en anden placering. Nu vil jeg så behandle af AIDA-modellen, Attention, Interest, Desire og Action. Under Action, der gør vi opmærksom på HG News Store Centeret via annonce i ugebladene. Og vi skabte interesse via den annonce med de mange gode tilbud og de flotte varer, man kan se på annoncen. Og Desire, altså ønsket om at eje noget, det skabte vi gennem priserne, da de er noget billigere end i de rigtige butikker. Og de flotte billeder gjorde også, at man fik lyst til at købe nogle af tingene. Og Action. Udover annoncer i aviserne havde vi også skilte samt elever, der gjorde opmærksom på centret i gadebilledet. Det fik kunder ind i butikken, og en del af dem købte faktisk nogle ting. Så vil jeg behandle serviceleverancsystemet i HG News Store. Som den vigtigste, der har vi selvfølgelig kunden. Og i frontsystemet, der kommer kunden ind fra gågademiljøet i Vestergade, ind i de lyse rum med de 8 butikker, møder en af ekspedienterne, der yder en god kundeservice. Og under promotion,
Der har vi reklamer i form af annoncer i ugebladene, PR i form af en artikel i Billund Ugeavis om projektet, og vi forsøgte at yde en god service i butikkerne, og online markedsføring via Facebook. Og under backup-systemet, der kan man sige, at som frontpersonale der har vi Vibeke og Lisbeth, der styrede slagets gang, og pedellerne, der kørte i pendulfart mellem skolen og centret og hjalp med en masse praktiske ting. Og så har vi kontoret, som blandt andet hjalp med stiftpapir til visitkort og udbetale penge for et bilag fra Netto. Og IT, der brugte vi nettet og printer på skolen. Så vil jeg behandle serviceprodukt i EG Newstore. Der er blandt andet kerneydelser og periferieydelser. Newstores kerneydelse er salg og produkter. Og udover det, så er der nogle periferieydelser. For eksempel så har vi kvalitetsvarer til billige priser i forhold til almindelige butikker. For eksempel 50% rabat i tøjbutikkerne. Så er der sidepladser og musik i caféen, prøverum til tøjcaféerne, kundebetjening, indpakning af varer, og så var der kundetoilet. Det var det. Tak for i dag.